Så sætter vi endnu en gang Jan på banen. Ja, Frank Christensen, mine damer og herrer. Ja, fem fire.
at se, hvordan det går her på den sidste klasse. Vi røg ud af på en tredjeplads. Der har vi Flugfighter og Michael Bjergård på tredjepladsen. Og andenpladsen, det kommer til at gå til Carl Emil Jeppesen. Med en andenplads til Carl Emil og Dr. Dux. Kursus 1201, sponsor af denne klasse. Thomas Holms Maskinhandel er vinder af denne klasse. Af din bowlingteam, Thomas Holmer selv på førstepladsen. Bowling hedder 94,68.